Teacher, Mwalimu, haka kamfuko kanaweza kupata motini. Acha. Sasa si niko kwenye utafutaji. Skrivea fotografi af med at beskytte dig. Jeg har hørt dem tusind shilling for det. Det er til de andre, de... Okay, fortæl dem, at de skal ikke tænke på. Mwalimu, haka unakaona haka kamchanga. Kana uwezo wa kupata tini nyingi na wewe mwenyewe utaona mwenyewe. Nu skal I se, hvor meget tin der er i herne. Ja, jeg har jo godt tage ud. Og der kan være nogle gange lidt eller meget, det skal jo vise sig. Ja. Og det er så, fordi det er så tungt, derfor vil det jo uværligt blive. Ja, det ligger sig i bunden. Ja. Sand, det flyder af. Når hun er fandet i bunden. Når hun er fandet i bunden. Så når der er sådan en klippe dernede, så slår de den simpelthen. Hør om der pikker pikker ned i bunden, mod dem der pikker pikker på bunden, vi fandt det. Så slår de på den klippesten dernede, og så falder det fra hinanden, og så er der noget af det, der er tind, og noget, der er sten. Ja. Mm. Ja. Jeg kender jo, når du har tofalt i, hvilket tofalt tofalt i, kom bare umtjange, når tofalt i mig af fem, når jeg kommer op, og jeg kommer op, og jeg kommer op, og umtjange var djue. Aha. Sasa ni tofauti na ule mwingine na chini. Ambao ni mchanganyiko ya udongo na tini. Altså det her er en sten, de har slået i stykker, altså klippestykke. Det her, men så er der nogle andre steder, der er det jord og tin, der er blandet. Ja. Så det ser forskelligt ud.